udveksling i hele verden først, og så bagefter på en lille smule på Danmark og en lille smule på lavindkomstlandet. Så det vi jo kan se her, det er i 1880'erne, vi kigger på bybefolkning i forhold til landbefolkning. Så det vi kan se her, det er, at i 1890'erne, jeg ved ikke hvorfor jeg sagde 1880'erne, men i 1890'erne, der var stor befolkning i byerne i USA, og der var en stor befolkning i byerne i Europa. Men globalt resten af verden ser vi ikke, at størstedelen af befolkningen lever i byer. Det er altså USA og Europa, der sådan er de trækkende, eller dem, der er muligvis er kommet længst i industrialiseringen, men det kigger vi lidt videre på lige om lidt. I 1950'erne, så kan vi så se, at der er sket rigtig meget. Der er hele Amerika er sådan set større eller mindre del af befolkningen bor i byer. Det er en langt større del af befolkningen i USA, der bor i byer. Vi kan se det helt op over 60% af befolkningen, der bor i byer. I Europa, der kan vi se, at det er lidt splittet. Nogle steder, som i England, der kan vi se, at over 80% bor i byer. I Danmark er det over 60%. Og ellers så kan vi se, at det er mellem 20% og 60% i resten af Europa, i Rusland og Japan, og vi sådan begyndt at følge med flere steder. Så kan vi se, at i 1990'erne, der er det faktisk næsten hele verden, hvor at en stor del af befolkningen bor i byer. Stadigvæk vi er et sted mellem 60% og 80% i USA, i Rusland, i Sydamerika. Så har vi lige nogle områder her, så det er i de asiske lande, Indien her. Vi har noget Kina her. Vi kan se, at der bor de stadigvæk mange af dem i landbrug. Og der sker selvfølgelig også noget, hvis man har enormt store lande, og der er store områder, som bliver brugt til landbrug. Så er det svært at få rykket alle mennesker ind i byen. I Rusland har man også store områder, men til gengæld er der også store områder, som er meget ubeboelige, og derfor er der mange mennesker, der rykker til byen. Det her det er forventningen i 2025, at størstedelen af befolkningen i hvert fald i de industrialiserede lande, de bor i byer. Det kan vi se her i USA og Canada, og vi kan se det i Europa. Og at ellers i industrialiserede lande, der i mange af dem, der ligger det et sted mellem 60 og 80. Jeg forestiller mig, at det her er en gammel figur, fordi der er sket rigtig meget i Indien, og jeg forestiller mig faktisk, at Indien, at der har vi også en større del af befolkningen, som bor i byerne. Det hører nemlig lidt sammen det her med, om man bor i byerne, og om landet er industrialiseret. Fordi det, I har lært indtil nu, det er, at under den her industrialisering, så først så er landbruget effektiviseret, så folk er med det, og der er overskud til at starte noget industrialisering og forstå noget industrialisering. Det smarte ved, da vi havde effektiviseret landbruget, det var jo, at England ligesom var klar til den her. Det var dem, der var trækhæstene, det var dem, der opfandt dampmaskinen, og det udnyttede vi, eller nyttede vi stor. Det havde vi stor glæde af i Danmark, da vi så automatisk kunne fortsætte over industrialisering her. Det betyder også, at der var en pushfaktor for landbruget, fordi efterhånden, som man får effektiviseret landbruget, så er der ikke brug for så mange hænder ude på landbruget. Der er ikke brug for så stor en arbejdskraft eller så mange mennesker i arbejde ude på landbruget. Og de her mennesker, de har jo så brug for at finde andet arbejde, og derfor så vil der være en pushfaktor for landbruget og ind mod byerne. Der er også en pullfaktor for byerne, fordi at efterhånden som byerne bliver industrialiseret, så er der brug for større arbejdskraft inde i byerne. Det betyder altså, at hele tiden efterhånden som Danmark blev industrialiseret, så flyttede vi en lille smule af den befolkning, der var ude i landbruget, ind i byerne og ind i nyt arbejde. Det betyder til gengæld også, at Danmark lige nu har nærmest sådan et H, hvor vi har sådan en streg ned herover på Sjælland, og vi har en streg ned her på Jylland, og så er der lige en lille fin tværgående streg hen over Fyn, hvor at der er stor udvikling lige nu. Nu er vi tilbage til i dag, ikke?
hvor der er stor udvikling i industri og i virksomheder i det hele taget. Men det er en lidt skidt tendens i virkeligheden, fordi at det gør, at vi har sådan en udkantszone. Og det er faktisk blevet omtalt som den fede pølse og den rådne banan, hvor at her, der ligger i vores stribe hernede i Jylland, hvor at der er god vækst stadigvæk. Det er ligesom der, hvor at der er arbejdsmuligheder, og folk flytter til. Men det betyder altså også, at hvis folk flytter til et sted, og vores befolkning ikke vokser super hurtigt, så er der også steder, vi flytter fra. Så i Danmark har vi altså et område, der ligger her, den fede banan, som efterhånden er et udkantsområde i Danmark, hvor at byerne de dør hen. Det betyder også, at det er sværere for lærere til skolerne. Det betyder, at den næste generation har måske sværere ved at finde kvalificerede lærere. Så efterhånden som de her byer de kunne dø ud, så dør industrien i områderne også ud. Og det er årsagen til, at blandt andet Skive forsøger at tage nogle store tiltag, og Nordjylland forsøger at tage nogle tiltag. Og det er derfor, jeg lige pludselig hører om sådan noget med Cold Hawaii, og ej, man skal bare derop til Nordjylland, der er fantastisk. Det er fordi, man prøver at skabe noget interesse om det her udkantsdanmark, som ellers er problematisk i Danmark. Men det er jo ikke så problematisk, at folk enten lever i slum, eller lever i store fede huse, der hvor der er industri. Men det ser vi til gengæld faktisk jo i Afrika. Og lige hvad i USA, det gør vi ikke på samme måde. Men i Afrika, prøv at se, nu kan I se et billede, der er taget ovenfra her. Og der kan vi faktisk se, at der er kæmpe palæer her, og kæmpe villaer, og der er swimmingpool. Og lige på den anden side af vejen, der bor folk i de mindste små blikhuse. Det vil sige, at vi har slum på den ene side af vejen, hungersnød, folk der dør på stribe. Og her på den anden side, på venstre side af vejen, der kan vi se, at der lever folk rigtig godt. Det fortæller altså noget om, hvordan det foregår i lavindkomstland. Jeg har et andet billede med her, også fra hæftet, men hvor I kan se det her med, at vi har bare en skarp opdeling. Byen den er bygget hertil, så er der nogen, der er flyttet til byen, som gerne vil. Det er nemlig sådan, hvis man sulter ud på landet, så tænker man, ej, prøv lige at se, hvis man bare ser de her huse, de har det bare så godt. Hvis nu jeg flytter til byen, så kommer det til at gå mega godt til mig, for mig. Så flytter man til landet for at finde bedre tider. Problemet er bare, at hvis byen ikke er klar til udviklingen i Danmark og i mange af de europæiske lande, der gik det sådan, at industrialiseringen udviklede sig lidt, landbruget udviklede sig lidt, industrialiseringen udviklede sig lidt, landbruget udviklede sig lidt. Og det gjorde, at de her folk, der flyttede til byen, det var ligesom i sådan nogle små ryg. Så flyttede der nogle nye til. Så blev der skabt nye arbejdspladser. Så flyttede der nogle nye til. Men hvis folk flytter til byen i håb om at finde arbejde, i håb om at slippe for sult, og de gør det i for store mængder af gangen, så ender det altså i med, at vi har et område med slum. Så kan byudviklingen ikke følge med. Så byen bliver stadigvæk større, men den bliver større i slumområdet. Vi ser især også det her i områder med politisk ustabilitet eller med sådan svage politiske systemer. Og i og med, at Afrika jo er delt meget op i gamle stammer, selvom at der er lavet landegrænser efter kolonisering, så er der stor politisk ustabilitet, og det kan man stadigvæk se på de her lande. Det bliver lige så stille bedre i mange af de afrikanske lande, men der er stadigvæk mange afrikanske lande, hvor at den der politiske ustabilitet, den bærer præg af, at ham, der tjener mange penge, ikke nødvendigvis føler, at han har noget til fælles med ham, der ikke tjener mange penge. Og hvis man skal have et samfund til at fungere, hvor man passer på hinanden, så bliver man nødt til at se os alle sammen lidt som lige. Så nytter det ikke noget, at man føler, for eksempel også bare i Danmark, nytter ikke noget, at vi føler, at hvis folk de går på dagpenge, så er det nogle værre nogen, dem kan vi overhovedet ikke have noget til overs for. Fordi at når vi har et velfærdssamfund i Danmark, så hjælper det faktisk hele samfundet til at fungere bedre. Når man ikke har noget i den stil i nogle afrikanske lande, så gør det faktisk, at dem, der lever her i slum, de er lidt overladt til sig selv. Så det bærer altså præg af, at urbanisering og industrialisering ikke følges ad. Og det bærer præg af de her svage politiske systemer, eller i hvert fald, at man ikke
passer på hele befolkningen, men måske kun passer på dele af befolkningen, som hører til samme originale stammegrænse, som man selv stammer fra. Det gør også, at hvis vi kigger på den figur, jeg har snakket lidt om på side 129, så kan vi faktisk se, at herudaf, der har vi noget med, hvor udviklet landene er. Sekundære, tertiære sektor, det ved vi jo fra Forestier, at det handler om, hvor udviklet landet er. Heropad, der kan vi se, hvor meget landet sælger eller eksporterer i amerikanske dollars. Og der kan vi faktisk se, at her har vi nogen, som ikke har det særlig godt, som er før transitionen, det vil sige, at de har ikke gennemgået den demografiske transition. Vi har nogen, der er i gang med den demografiske transition, og så har vi nogle lande, der er udviklet, som er industrialiseret. Og så kan vi se, at efterhånden som de her lande bliver udviklet, så stiger mængden af sekundær og tertiær sektor, altså den sekundære og tertiær sektors andel i bruttonationalproduktet, altså i hvor meget, hvor stor en indtægt landet har, den stiger. Men hvad er så den her klat? Jamen så har vi også nogle afrikanske byer, som er, eller lande, som er olieeksporterende. Og når afrikanske lande er olieeksporterende, så er det rigtig fint for landets overordnede økonomi. Problemet er bare, at hvis vi så har politisk ustabilitet, så kan det godt være, at vi har en del af landet, som bliver super rigt. Men som vi kan se her, så betyder det ikke, at man interesserer sig for, om naboen også er rig og kan klare sig, eller bare har mad på bordet. Så længe vi ikke har et politisk system, som omfatter, at alle kan overleve, så er man også lidt ligeglad med, om naboen overlever. Så det her var bare lige en, vi kan faktisk se, hvor udviklet landene er på, hvor stor en del af deres indkomst kommer fra den sekundære, den tertiære sektor. Men vi har jo så dem her, som er olieeksporterende lande. Og det er klart, hvis man hører om, at der bliver hentet olie op, man hører om, at der er arbejdspladser, man hører om, at de tjener ekstra penge, så er det jo der, man flytter hen. Problemet er bare, at det kræver uddannelse, og der er kun så mange arbejdspladser. Hvis vi har en afrikansk befolkning i et land på mange millioner, så kan den her olieeksport ikke sætte alle de her sultne mennesker i arbejde. Og så har vi et land, som ikke har undergået en industrialisering, men som stadigvæk tjener mange penge. Landet bliver meget værd, og lige pludselig så kan landbruget ikke sælge deres varer. Det kaldes for ressourceforbandelsen, og det kan I gå ind og finde i bogen, eller skrive, hvis I vil have en film. Hej hej!